fuldstændig vanvittigt at lukke en skolelæreruddannelse. Hvis bestyrelsen ikke ombestemmer sig, så skal jeg i hvert fald ikke læse til lærer. Så betyder det måske, at jeg ikke søger ind på læreruddannelsen. Direktionen og bestyrelsen på Københavns Professionshøjskole vil lukke læreruddannelsen på Nylandsvej. Det er der altså virkelig mange af de studerende her på Nylandsvej, der er blevet rigtig vrede over. De frygter nemlig, at det vil komme til at have store konsekvenser for, hvor mange der har lyst til at søge ind på læreruddannelsen i fremtiden. Jeg hedder Julie, og jeg er studerende her på Nylandsvej. Og i den her video kunne jeg godt tænke mig at undersøge, hvad det her sted egentlig betyder for, hvor mange der har lyst til at læse til lærer. Det er vigtigt i en tid, hvor vi mangler tusindvis af lærere, at man har nogle læreruddannelser, der kan tiltrække forskellige typer studerende. Det, som vi jo er bekymret for, det er, at der er langt færre, der vil læse til lærer, hvis man ikke havde sådan et sted som Nylandsvej. Det er jo ikke bare noget, vi tror, og vi har mærket selv. Det er jo faktisk noget, vi kan se på tallene. Vi har det de allerlaveste frafald af alle læreruddannelser i Danmark. 25% lavere end det, man ser på Carlsberg. Nylandsvej har en kæmpe stor betydning for, hvor mange der søger ind på læreruddannelsen, fordi vi kan se, at det tiltrækker folk til lærergerningen. Vi er bekymret for, at der er færre, der vil have startet på læreruddannelsen, hvis ikke det var fordi, der var et sted som Nylandsvej. Det, som Asger Kjær Sørensen altså siger, det er, at det her sted har en stor betydning for, hvor mange der har lyst til at læse til lærer. Det kunne jeg godt tænke mig at tale lidt mere med nogle af de studerende om. Jeg kommer egentlig oprindeligt fra Vejle, men har boet 3 år i Aarhus. Og så skulle jeg starte på studie, og så havde jeg hørt rigtig godt om læreruddannelsen her på Nylandsvej, og så flyttede jeg til København for at gå specifikt her. Ja. Både min mor og hendes søster og hendes søsters mand har alle sammen gået herinde tilbage i den tid, da det var lærerseminariet. Ikke? I Aarhus bor min kæreste faktisk også. Så jeg skulle tage en beslutning, om jeg skulle rykke til København for at læse på Nylandsvej, eller om jeg skulle blive i Aarhus. Og det ændrede sig med at blive Nylandsvej. Stedet her afspejler nogle af de ting, jeg synes er interessant ved lærerfaget, fællesskaber og menneskelig dannelse frem for uddannelse. Jeg tror, der er rigtig mange, der gennemfører på grund af studiemiljøet. Hvis der er en dag, hvor der er lidt grå, og man er måske lidt i tvivl, om man er havnet det rigtige sted, så tager vi hinanden i hånden og løfter i flok og gør det rart at være her, og så giver det hele bare mega god mening igen. Hvad ville du have gjort, hvis Nylandsvej ikke havde eksisteret, da du skulle søge ind på uddannelse? Jeg har nok gjort det, at jeg var blevet i Aarhus. Ikke taget en læreruddannelse, tror jeg. Jeg havde fundet på noget andet. Så vil jeg rykke til den frie lærerskole på Sydfyn. Jeg ville nok ikke have søgt ind på læreruddannelsen, tror jeg. Det kunne godt ske, at jeg kom til at flytte tilbage til Aarhus, hvis Nylandsvej lukker. Vi har altså talt med rigtig mange studerende nu, der udtrykker, at Nylandsvej har haft en kæmpe betydning for, at de har haft lyst til at læse til lærer. Men vi har brug for et lidt bredere billede af det hele. Og derfor har vi lavet en intern survey blandt de studerende her på Nylandsvej. Og i den er der altså 45% ud af 250, der svarer, at hvis Nylandsvej ikke havde eksisteret, så havde de slet ikke valgt at læse til lærer. Og det er jo lige netop det, de studerende her også er så bekymrede for, at det vil have store konsekvenser i fremtiden. Jeg har været ude og tale med nogen, der overvejer at læse til lærer her på Nylandsvej, for at høre, hvad det kommer til at have af konsekvenser for dem, hvis stedet lukker. Ja, altså planen var jo, at jeg godt ville være skolelærer, og jeg godt ville læse på Nylandsvej. Jamen, jeg håber, jeg skal læse til lærer på Nylandsvej. Hvad er så din holdning til lukningen af Nylandsvej i forbindelse med alt det her, der har været på det seneste? Jamen, min holdning til det er, at jeg synes, det er mega nederen, fordi nu har jeg jo gået og glædet mig til at søge ind. Jeg synes, det er vigtigt, at man viser dem, der skal søge ind og være skolelærer, at man prioriterer dem. Jeg synes, det er vanvittigt. Altså, jeg forstår det overhovedet ikke, at det skulle være den rette løsning. Nej. Jamen, jeg synes, det er ærgerligt. Nylandsvej er noget af det, der er årsagen til, at jeg gerne vil læse til lærer. Hvad kommer det så til at betyde for dig, Olivia, hvis Nylandsvej lukker? Jamen, hvis Nylandsvej lukker, så tror jeg vil genoverveje, sådan, hvad jeg skal. Hvis Nylandsvej lukker, så betyder det måske, at jeg ikke søger ind på læreruddannelsen alligevel. Tanken om for mig at blive lærer, den vil være udelukket, fordi at hvis jeg ikke kan få lov til at læse på Nylandsvej, så er der måske andre ting, jeg hellere vil. Så finder jeg noget andet. Nu giver du udtryk for, at du godt kunne tænke dig at læse til lærer på Nylandsvej, og hvis ikke du kan få lov til det, så vil du slet ikke være lærer. Synes du ikke, at det godt kunne være en lidt forkælet holdning at have? Som jeg sagde til at starte med, så synes jeg, det er vigtigt at vise dem, der skal læse til folkeskolelærer, at de er meget eftertragtede, og derfor så synes jeg også bare, at nogle uddannelser, der skal man også forkæle lidt. Jo, det er måske en anelse forkælet, men jeg synes også, det er nødvendigt, fordi at læreruddannelsen mangler så mange lærere, og folkeskolen bløder, så det synes jeg godt, man må være. Hvad håber du, der kommer til at ske? Jeg håber, at Nylandsvej ikke lukker. Budskabet her fra de kommende og nuværende studerende på Nylandsvej lyder altså på, at man ikke skal lukke deres campus, fordi det vil have fatale konsekvenser for, hvor mange der har lyst til at søge ind på læreruddannelsen i fremtiden. Et potentielt ret stort problem i en tid med massiv lærermangel.
Jeg sidder tilbage nu med et brændende spørgsmål. Og det er, om direktionen og bestyrelsen på Københavns Professionshøjskole egentlig er klar over, hvor stor betydning Nylandsvej har for antallet af lærerstuderende og dermed kommende lærere. For hvis de har den her viden, hvordan kan deres løsning så være at lukke en læreruddannelse? Kun tiden vil vise, om de ombestemmer sig. Det bliver besluttet den 9. december. Tak fordi I så med. Vi giver aldrig op, og vi siger sammen stop. Om det regn eller solskinsvejr, om det er dumt eller dyrt, vi tager aldrig hjem.